Nu har jeg endelig fundet en ren sæbe. Nu skal jeg ud og prøve den i badet, så jeg er spændt på den. Jeg blev godt nok overrasket nede i Helsingin, at jeg kunne finde noget, der var rent. Der er oliven i, kokosfedt, vand, klorid, altså noget salt, mener jeg, der er, og så det, man bruger til at lave sæbe af også. Fransk sæbe, så I får en lille update på, hvad jeg synes om den. Om jeg får reaktioner eller ej, så jeg er spændt på også, hvordan den er til håret og til kroppen. Den her savonsæbe, franske sæbe, vil jeg anbefale dig, for den er kemifri. Og jeg har prøvet den af, og jeg synes, den er virkelig god til mit hår. Den gør det dejligt rent, og jeg føler også, at det er en rigtig god sæbe til mit hår. Også til kroppen, til kropsvask. Du kan finde linket nedenfor her til, hvor du kan købe den henne. Men derfor fra Helsingin er I fast varer.